er det igen blevet tid til at præsentere en træner for trænerteamet 2020-21. Det er en træner, som ikke har haft så lang tid i klubben, men som meget hurtigt er kommet ind og har spillet en betydningsfuld rolle. Det er en træner, som allerede fra sin første sæson gik ind og påtog sig et ansvar i forbindelse med nogle af seniortræningerne. En træner, som også gik ind allerede fra første sæson og påtog sig holdlederrollen for seniorholdet, hvilket vi har været rigtig glade for, og som han har løst rigtig, rigtig godt. Til næste sæson, der kommer han til at få en endnu større rolle i klubben. Han kommer til at bidrage med noget lidt nyt. Han er ikke skælskørdreng på den måde, men har været lidt rundt omkring og kan tage nogle andre ting med ind i klubben. Det er en spiller, som har givet udtryk for at være rigtig, rigtig glad for at være kommet til klubben. Og vi har været rigtig glade for, at han har valgt at spille for Skælskør Badminton Klub og har ønsket at tage en endnu større rolle. Han er super travlt med hjemmetræningen, så derfor så skal jeg beklage lyden. Jeg håber, I kan høre, hvad han siger. Ellers så kan jeg fortælle, at essensen af det, han siger, det er, at han glæder sig rigtig, rigtig meget til at skulle se alle sammen og til at skulle have en endnu større rolle næste år, hvor han også kommer til at være fast mandagstræner. Så han får selv ordet. Jeg har det sikkert ligesom jeg selv har det, at du keder mig. Og jeg vil bare i gang med at spille badminton så hurtigt som muligt. Og det håber jeg også på, at jeg kommer til at gøre snart. Jeg ser meget frem til den kommende sæson, hvor jeg igen kommer til at fungere som holdleder for seniorhold. Og kommer til at stå for nogle af træningerne ved seniortræning. Hvad der nyt er, at jeg kommer også til at være fast træner for mandags.